er det sjovt. Jeg synes, det er sjovt, at man er sammen med vennerne. Man får også nogle nye venner. Det er rigtig sjovt at se de små børn have det sjovt, samtidig med, at de lærer noget. Og så derfor så vil jeg anbefale at komme til Holbæk i stad og hygge sig med alle de andre.